Og jeg har fået en ny position, faktisk ved en tilfældighed, fordi Ralf, han vidste sgu ikke lige, hvor han skulle stille mig. Fordi der, hvor jeg var, der, hvor jeg plejer at stå, der var optaget. Vitu Hammer Samisati, stort tillykke med sejren her i årets sidste hjemmekamp. Hvordan føles det? Det er dejligt. Det er altid dejligt at vinde fodboldkampe, og nu har vi vundet en masse af dem på det sidste. Så vi er mega glade i omklædningsrummet. Når man kigger udefra, kunne det godt virke som to meget forskellige halvleje. Altså, hvordan oplever du egentlig kampen? Ja, altså første halvleje var selvfølgelig ikke prangende. Men i anden halvleje så stepper vi op, og vi får scoret hurtigt. Og det, ligesom i Lyngby, det gør det noget nemmere, specielt når vi møder nogle hold, som er lidt ramt på selvtilliden. Så kunne vi mærke derfra, at nu er de sårbare, og der synes jeg egentlig, at vi får presset på rigtig godt. Jeg får scoret, og Rømer får scoret relativt hurtigt, og så var det egentlig på cruise control det sidste. Det er så fjerde Superliga-sejr i træk, den femte sejr i træk, som tæller pokalkampen med. Og hvordan kan det være, at vi er inde i den her stemme lige i øjeblikket? Jamen, det ved jeg ikke. Det er det. Det går bare godt. Og vi har medvind og stolpe ind, og marginalerne på vores side lige i øjeblikket. Men det er jo ikke tilfældigt. Vi gør det også godt. Det er dejligt, og det er, hvad skal man sige, vejer lidt op mod den start, vi havde, hvor vi egentlig spillede noget bedre fodbold i mine øjne, men vi vandt ikke. Men jeg vil også hellere vinde fodboldkampe og så spille mindre godt, end at spille godt og tage. Og Vito, du kom jo også ind i anden halvleg, var med til at vende det her, og du scorede jo et fantastisk hovedstødsmål. Vil du lige prøve at beskrive det mål der? Ja, vi har Jørgen Spark, og så Erik slår den ind over. Og jeg har fået en ny position, faktisk ved en tilfældighed, fordi Ralf, han vidste sgu ikke lige, hvor han skulle stille mig. Fordi der, hvor jeg var, der, hvor jeg plejer at stå, der var optaget. Så jeg røg ind ved keeperen, og så bokser han den væk, og så står jeg bare på det rette sted på det rette tidspunkt. Jeg stod til lykke med scoringen også, Vito. Nu er der så to kampe tilbage, en i pokalkamp, begge udkampe i Holstebro pokalkamp, og så den sidste kamp mod Sønderjysk. Altså, hvordan ser du frem mod de to resterende kampe her? Det bliver en kold affære, men det bliver også det bliver sjovt at komme til Holstebro, der har jeg aldrig været. Hverken i byen eller på fodboldbanen, så det er også et nyt sted. Men ja, den skal vi selvfølgelig vinde, og så når den er forhåbentlig er vundet, så skal vi slutte rigtig godt af mod Sønderjyske, fordi at det bliver en svær kamp. Og jeg tror, det er et stykke tid siden, at Randers har vundet nede i Haderslev. Tak for det, Vito.